Alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Assassin's Creed Origin. Som altid må gerne efterlade like og dele den her med jeres venner, og så svare mig på dagens spørgsmål, som er: hvis du kunne blive et dyr, hvad for dyr skulle du så være? Åh, oh, bøvs. Det er på grund af det her snask. Skal ikke drikke det. Det er ikke en reklame, by the way. Yes! Lad os komme tilbage. Vi er på vej efter en vogn, vi skal have fat i. Vi er i gang med en sidequest, fordi at vi gerne vil have et level til, i hvert fald før vi tager en main quest. Så det er vi på vej til at gøre. Og er de her undlige? Oh. Vent lidt. Er de her douches? De kunne faktisk godt være ikke så gode. Okay, jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvordan det her bliver. Okay, så vi har den her vogn, og der er dudes ved siden af. Ved de, jeg er efter den? Det ved de vel ikke. Og de skal vel forbi nogen. Oh, der er et ræb der. Kan jeg nå derop? Det tror jeg ikke, jeg kan. Den kan ikke klatre op af, Jørgen Bjørn. Okay, hvis jeg nu kan komme derop, så kan det godt være, at jeg kan nå at hoppe ned. Og så dræbe ham, og tage vognen, og så smutte lute. Kom nu! Kom nu op! Yes. Okay, de er så slet ikke på vej derovre. Okay. Rip, Jørgen. Jeg tror, jeg når for livet tilbage. På vejen her. Gør ikke det. Okay, de kørte simpelthen hernede. Fedt, min plan der, den bare var bullshit. Okay. Kan jeg dræbe dem sådan, uden de opdager noget? Er det muligt? Og så dræbte jeg hesten i stedet for! Nej! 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 Ja. Hvad er det her for noget? Whoopsie! Åh, det er godt, Natalie ikke var med her. Hun har sagt, ej, stakkels hest. Jeg synes også lige, stakkels hest. Det var virkelig umuligt. Stealing from Seraphis. You guards are supposed to uphold the law. Pathetic. This food will be put to much better use. Okay, not so good. Så laver vi lige en lille taktisk retræte her. Og ham der, han skal bare glemme det der. Oh, okay, desynchronization. Har det. Det gjorde lidt nas. Jeg tænker også, når man ser sådan en gut med en kæmpe kølle på vej mod en på en hest, så tænker man lige, okay, fair nok. Det gik ikke super godt. Vi prøver lige igen. Hvad skete der for den hest? Åh, stakkels hest. Hvorfor var der også bare et møde af folk der? Der var der mange flere lige pludselig end... Okay, det skal jeg lige... Hvad fanden? Det er fordi, at hvad? Lige pludselig så er der... Okay. Kan vide, om det er romer? Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, om det her det er så romer, eller hvad det er, der foregår. Det kan faktisk... Stop! Det var nok meget... Det var tilfældigt, at de der dudes var der, tror jeg. At jeg kan regne ud, fordi det var de tæt på den der garrison, jeg faktisk lige har været inde ved. Aha. Er de på vej mod fyrtårnet? Her kunne man have hoppet ned, tror jeg. Okay, og der er dybt på den anden vej her. Dem skal jeg ikke lide. Der er altså tre på hest her. Hvis jeg nu kunne være lidt heldig. Er det overhovedet det rigtige sted, jeg er? Men hvad foregår der her? Hvor delen er jeg hen? Hvor er questen hen? Vent, hvad? Det er da ikke questen. Den er helt derovre. Hvad er det, der foregår her, Jørgen Bjørn? Din kæmpe nu. Okay. Ja, okay. Det er godt, Jørgen. I må gerne kalde mig noob nede i kommentarfeltet. Det har I alt ret til lige nu. Fordi jeg klarer det. Rigtig, rigtig fint lige nu, så skål på, at jeg er nu 200 meter. Det er dumt.
Man kan ikke sige skynd dig. Nej, så følger den bare efter vejen. Det er meget sjovt, man kan det. Så kan man bare sige, du skal derhen, og så kan man bare skride. Så lad være med at spille. Men hvad? Nu kommer den den vej. Okay, kan vi bare gøre sådan her? Hvad er det for noget? Hvorfor dræber han? Hvad er det for noget? Hvad? Helt seriøst? Hvorfor må jeg ikke dræbe ham? Jeg er der på bo... Hvad? Dræb ham da! Dræb ham da! Er det ikke bizart? Undskyld, jeg spørger, men er det ikke bizart? Kom så, hest. Okay. Okay, helt seriøst spil. Whole seriously. Okay. Don't kill my horses. Lad være med at dræbe min heste. Hvad i alverden var det? Så er der tre dudes der, som så angriber mig. Jeg håber ikke, de opdager mig. Kan vi lave en uvending? Okay, er der en måde, hvorpå jeg kan komme tilbage, uden at skulle tilbage i de her hoveder? Det er der nok ikke. Der er fyrtårnet her. Okay, vi skal tilbage. Edder med noget grøjl, jeg får lavet i det her spil. Det her, det glæder jeg mig til at se igen, fordi det der, det var et kæmpe clusterfuck af grøjl. Og der står nogle dudes der. Ja, det er fint. De der heste her. Det er også en mærkelig grønne heste, jeg har der. Lad os bare komme tilbage. 500 meter, det kan vi godt klare. Det der, det var jo vildt random. Hvorfor kunne jeg ikke? Altså, jeg måtte ikke trykke på nogle knapper, mens jeg lå i det der græs der. Nu håber jeg ikke, de kan genkende mig, når jeg kommer tilbage. Hej. Hej drenge. Det her, det er jeres kart. Kunne vi sige, at I lod mig være nu? Og ja. Jeg tror faktisk helt seriøst, de lader mig være. Okay, det her det er virkelig random. De har sådan lige glemt, at det her det er deres vogn. Så jeg får bare lov til at passere. Det er sådan, det er helt i orden. Tak skal I have. Det har jeg da også helt fint med. Okay, og vi skal dernede af. Det kan vi godt gøre. Okay, hej drenge. Kan den lige komme dernede? Det kan jeg godt. Okay, hvordan kommer jeg overhovedet derned? Jeg ved ikke, kender ikke den præcise vej. Seriøst, hvem har fundet på det her? Der bliver jeg alligevel nødt til at lige alligevel rekommendere Ubisofts fantastiske måde at lave det her på. Jeg ved godt, at det er heste, de kan bakke, men alligevel. Find på en måde at gøre det på. Kan jeg sætte den til at bare gå derned til? Ej, det er mærkeligt. Undskyld, det her, det er altså... Hvad er det, der foregår med de heste? Ej, det er virkelig mærkeligt. Det er jeg altså ked af. Det her, det er legit weird at styre. Ja, godt. Playtesting. Thank you. Okay, lad os køre derned og se, hvad der sker. Okay, og så kan jeg så gå derned. Jeg ved godt, jeg skal beskytte civile. Jeg er godt klar over det. Men for helvede. Ja, gå nu væk. Kan jeg dytte? Ja, yes. Åh, det er fint. Dismount. I think I can dismount. Det var da vildt, det der. One cart of food, priest. Oh my god. As asked for. The Pharaoh's guards were happy to donate it. This seni is more than I expected. The people will be served by Serapis today. May you walk lightly in his steps, priest. And you, Magi. Tak. 800 experience. Var det nok til level? Level 11. Woohoo! Damage and health increased. Det kan være, at vi skulle begynde at se, hvad vi ellers skulle have af abilities, fordi jeg ville egentlig gerne have noget til combat, fordi det virker som om,
at jeg ikke er den mest stealthy gut i hele verden. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det. Det er bare sådan noget, jeg har fundet ud af. Hvad giver den her Honda dog? Okay, nederen. Koster en, og så kan man få den flere gange. Ah, okay. Yeah. Jeg er ikke sådan en buemand. Jeg vil bare lige have noget af det her. Så jeg tror bare, vi går op i noget warrior noget, selvom der er godt nok sleep dodge. Der er godt nok mange seje ting her, man kan få. Smokescreen damage. Smokescreen. Firebomb. Ildbomber. Der er alt muligt nice derovre. Air attack. Ved du hvad? Jeg føler lidt, jeg har lyst til at prøve det her air attack. Acquire for one. Eller, vi prøver lige den her. Og hvad, jeg har et point mere. Parry. Vi vil også gerne parry. Og så vil vi gerne have den her også. Den koster dog 2. Weapon bearer. Ja, okay. Vi har ret mange gode ting her. Fedt. Så det tror jeg, vi kan bruge til en masse det her. Så nu kan jeg parry. Nu kan jeg gøre sådan her. Det tror jeg bliver ret godt. Så skal vi finde ud af, hvad for en quest vi vil fortsætte med. Fordi at... Det er en level 12 quest. Den tør vi godt at tage nu. Så derfor... Så skal vi finde ud af, hvor questen er. Den er helt herover. Så er det godt, man har fået sådan et fast travel point lige her. Så det, vi hopper herhen. Okay. Okay, jeg glæder mig til at se, om jeg kan finde ud af det her. Haps. Ja, det glæder mig til at se. Ej, det skal nok gå godt, tror jeg. Okay. Yes, og vi er fremme. Er det derovre, vi skal... Okay, der er 500 meter alligevel, så der er alligevel et lille stykke derned. Auchi. Se, hvad det er nu, når et eller andet har det. Det så ud som om, vi skulle klare to forskellige quests for at køre spillets historie videre. Så der er det kun den ene af to. Vi skal finde ud af, hvem slangen er, tror jeg, er at det, jeg har fået ud af det. Der var en hest. Yes, og vi skal så derover. Så gætter jeg på, at bagefter skal vi så dræbe slangen. Tomb of Alexander the Great. Nå, Alexander den Store ligger begravet her. Jeg håber, jeg kan komme tættere på. Er der en vej ned? Eller skulle jeg have været til venstre der? Vi prøver at køre til venstre her. Lige. Ja, okay, der er en vej der. Okay. Nu må vi se, hvad det er for et sted, det her. Royal subscribe is northern part of the palace. The royal office. Vi skal ind i en lært mands kontor. Og jeg gætter på, at vi skal have fat i en eller anden scroll. Et eller andet bevis på, hvem den her gut er, som vi skal finde. Og jeg kunne forestille mig, at der er vagter. Ja. Hvem har vi? Der har vi en vagt. Han er level 12. Der er vagter i hvert fald. Jeg håber ikke, ham der ser mig. Der er dudes over det hele, faktisk. Yes. Okay. Jeg synes... Betyder det, at der er en, der er ved at finde mig? Senu is not available. Nej, han flyver derop. Han er på vej tilbage. Det kan godt være, at jeg skulle vente til det bliver mørkt her. Jeg prøver lige at se, om jeg kan double kill her. Det er så blær det der, når det virker. Okay. Der er et eller andet her. Der er en, der spiser herinde. Er det her, vi skal ind?
Der er someone is eating. Ej, okay, det skal være herover, tror jeg. Ho, ho. Target located. Okay, har det. Lag. Jeg hopper her tilbage. Okay, der kommer en eller anden gut der. Jeg håber ikke, han... han opdager jo nok ham der, der er død. Nej, okay, han gik ikke helt herover. Har det. Så prøver jeg at tage ham ud. Okay, er der flere? Okay, vi skal derhen. Kan vi kravle? Vi kan godt kravle over her. Håber ikke, der er nogen, der ser os, mens vi gør det. Nej! Typisk Assassin's Creed, hvor, det ikke for, hvor spillet ikke forstår, hvad jeg vil. Ja, den her vej. Puh. Det er ikke helt fri for de der gamle problemer. Men det er nok også mere end Final 40 måske. Jeg ved det ikke. Jeg synes at ofte, det er svært for Assassin's Creed spillere helt finde ud af, hvad det er, man vil. Også fordi man kan tage gå så mange forskellige steder. Okay, 80 meter. Kan vide, hvad... Om vi bare kan hoppe ind og gøre et eller andet, eller om vi skal gøre et eller andet vildt, eller om vi skal dræbe en masse... Kommer nogle dudes her, synes jeg. Okay, ham der, han er ved at se mig, han ikke? Skal vi lige gøre det nat her? Ja, synes... Okay, det må jeg måske ikke. Jeg synes, det virker som om, jeg ikke måtte. Det virker som om, jeg kan komme ind her. Hmm. Hvorfor er der så mange mennesker? Gå væk! Kan jeg komme ind her? Jeg synes, det er lidt nederen, det her. Jeg synes, det her det er lidt nederen, fordi jeg vil bare gerne ned der. Skal jeg så trykke på cirkel? Det virker ikke som om, at det virker så godt, det her. Nej, det virker heller ikke. Hvad skal jeg trykke på for at komme ned? Skal jeg trykke lige ud? Det der er, det forstår jeg ikke noget af. Jeg vil bare gerne kravle nedad, faktisk her. Her, der vil jeg rigtig gerne bare kravle nedad. Så hvad gør jeg? Hvad for en knap trykker jeg på for at kravle nedad? Nej, den kravler ikke på. Cirkel. Kryds. Jeg ville jo gætte på, at det var trekant. Det var det også, måske. Nej, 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 det er ikke det, jeg vil. Ja. Så stille og roligt. Stille og roligt ned. Ikke det der fis. Stille og roligt, mister. Ja. Og så lad mig skynde mig ind. Please, jeg har... Nej, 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 nej. Uha. Man føler sig aldrig helt i kontrol i det her spil. Oh, okay, så er vi inde. Stille og roligt. Han ligger bare der, eller hvad? Hvad skal vi herinde? Entered investigation area. Okay. A ladder. Hmm. Okay, så vi skal bare finde en masse ting her, tror jeg. These are the rooms of the royal scribe. Okay, har det. Looks important. Item needed to interact. Okay. Locked. Jeg skal finde nogle ting her. Kan jeg bruge et eller andet, så jeg kan se, hvad jeg ellers kan interagere med her? Eller er det bare sådan en sur anus? Hov, hvad stod der egentlig der? These are the rooms of the royal scribe. Okay, har det. Ladder. Jeg tænker lidt, jeg skal op her og fat i noget. Aha. Eller hvad? Herover måske. Ja. Yes. Small key. Tænk det nok. Nå, hvad har vi så her? Okay. Papers. This chest belongs to the royal scribe himself, Eudorus.
false bottom. A letter. Esteemed Ibis, the Pharaoh remains compliant and is our puppet in all things. Act with caution in Siwa. The murder of the Heron was but the first. Two from among us here in Alexandria have also been killed. However, the situation is under control. Gennadios is actively questioning the populace. We commend your efforts, Ibis. Long life. Stamp to the seal of the snake. The snake is Eudorus, the royal scribe. Okay. Så vi fundet ud af, hvem I have said that the royal scribe is often at the bathhouse. I will kill that naked ear that Eudorus there. Man lærer lidt egyptisk ord her. Jeg glæder mig til at se, om Natalie hun kan nogle af de her ord. Det kan være, at jeg skal vise hende den her let's play, det hun har gået glip af, og så se, om hun kan de her ord. Fordi hun kan ret meget egyptisk. Det kan være, at de stadig siger de ord. Det er ikke sikkert, at de sagde de ord på den her tid. Kan vide, om de gjorde det, eller om det er sådan old gamle ord, eller om det er rigtigt. Så slangen, ham der, gutten, som vi skal slå ihjel, han er egentlig faraoen, skal jeg da på. Royale, sådan, hvad kalder man det? Scribe, det er et ord for sådan en lært mand. Loot treasure. Ja, bob. Tror jeg ikke, jeg gider. End of the snake main quest. Reach the bathhouse. Okay, vi skal, han er måske herinde. Jeg kan fast travel hertil. Grineren. Jeg troede ikke, vi måtte, når vi var herovre. Det er meget fedt. Så vi skal over og finde ud af, om... Jeg tror du, han er i bathhouse? Det er det badehus, et sted, hvor man går i fælles bade. Det kunne godt være, han var der. Og vi slår på ting i luften, som ikke eksisterer. I see you. Fedt. Woo. Og så er vi fremme her, og vi skal derind. Og det er badehuset. Tusind tak, fordi I har set med i det her afsnit. Som altid må I efterlade et like og en kommentar og svare mig på, hvad der er sejst. Eller ikke, hvad der er sejst faktisk. Hvis du kunne blive dyr, hvad for dyr ville du så være? Skriv ned i kommentarfeltet, så ses vi i næste afsnit. Hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.